Når kroppen dør, kan hjernen være aktiv i flere minutter efter. Og her ligger jeg så med en underlig fornemmelse af at være død og levende på samme tid. Men det er egentlig okay, for jeg er ikke alene. Det er faktisk lidt sjovt. Det første jeg tænker på, det er hendes hænder. Og den måde, de altid søgte tryghed i mine hænder. Vi flygtede tit ud i skoven, når vi havde brug for at komme lidt væk. Det gjorde hende altid så glad. Hun havde altid gang i sine små projekter. Men der kom dog sjældent noget flot ud af det. Men et eller andet sted, så kunne jeg godt lide, at hun var ligeglad med, hvad andre folk de tænkte. Vil du nogensinde forlade mig? Aldrig.